Hvis du oplever, at det er dine led og ledbånd, der bliver den begrænsende faktor i din fysiske udfoldelse, så er det her det helt rigtige program til dig. Med dette program får du forbedret din aktive smidighed, det vil sige din evne til at styre dine led og muskler i yderpositioner, så de både bliver mere mobile og mere stabile. Programmet styrker din led, ledbånd og sener, og er derfor rigtig godt til både dig, der oplever, at du har led, der knirker og er stive, men også til dig, der har hypermobile led. Som en af verdens førende smertespecialister siger, motion is lotion, så øvelserne og det langsomme tempo, som øvelserne foregår i, fungerer som om, at det er en olie, der smører dig indenfra og giver dig den her bevægelsesfrihed og samtidig fornemmelse af, at du har styr på din krop. Programmet er helt perfekt som forberedelse til en decideret styrketræningsrutine for at gøre din led og ledbånd klar til belastningen. Og det er også helt ideelt til at lægge ind på dine restitutionsdage, så du bedre kan komme der efter andre fysiske udfordringer. Rigtig god fornøjelse med det.